Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter om alt muligt omkring ADHD og autisme. De her 5 minutter vil handle om en stor udfordring, jeg har haft i mit liv. Jeg blev gift som meget ung, som 19-årig, for mange år siden. Mere end et sølvbryllupstid siden. Og da jeg blev gift, var jeg meget impulsiv og meget naiv. Og jeg tror, jeg troede, at fordi vi elskede hinanden, så ville alt blive nemt med det samme. Det blev det ikke. Det blev slet ikke nemt at blive gift så ung. Der var rigtig mange ting, der skulle diskuteres. Og den måde, jeg i mit impulsive sind, som jeg tror, måske mange mennesker kan genkende, med eller uden diagnoser, det var, at jeg tog mig sammen. Når opvasken ikke blev taget første gang og anden gang, og tandpastaen blev trykket i den forkerte ende, og skoene stod og flød, og hvad det nu ellers var, så tog jeg mig sammen, indtil lige pludselig. Og når så lige pludselig det blev, så blev jeg vældig sur. Og så ramsede jeg op alle de ting, der var i mit hoved omkring, hvad der ikke var blevet gjort godt nok, og hvad der skulle gøres bedre til næste gang, og og det eneste, min stakkels unge mand, han kunne huske, det var den sidste ting, jeg havde sagt. Og så kunne han bare have sådan en følelse af, jeg dur ikke. Jeg har failet på alle punkter. Og efter noget tid, så må vi ligesom erkende, at den her metode var ikke særlig god. Og vi fik noget hjælp til, at en opgave, der hed, elsk det gode frem. Og glem alt om det negative. Uanset om opvasken ikke blev taget 5 gange, så måtte jeg ikke kommentere det. Men hvis opvasken blev taget 1 gang, så skulle jeg komme til det. Og sige, at det blev jeg rigtig glad for. Dengang tænkte jeg, at det bare var noget, vi lige skulle lære. Fordi så blev det nemmere at være gift. Og det blev det virkelig også. Vi blev begge to ret gode til det. Men senere hen i mit liv, både som skolelærer og som mor til børn med ADHD, autisme, OCD, alle mulige andre diagnoser, er det bare gået op for mig, hvor vigtigt lige præcis den her detalje den er. Mange af de børn, jeg kender, som har diagnoser, de er så vant til brok. De er så vant til at ramme ved siden af det, man skulle, at lave de her failures, at smide skoene der, hvor man ikke måtte, at sige noget i timen der, hvor man ikke måtte, at kommentere på den elev, man bare ikke kommenterer på, fordi så bliver man mobbet selv, eller et eller andet, man hele tiden rammer ved siden af, fordi man er impulsiv, og fordi man måske ikke lige har den der store empatiske forståelse af, hvad der er godt og hvad der er skidt at sige i andre menneskers øjne og i andre menneskers følelsesliv. Så hver eneste gang, at jeg sagde, ej, det er bare løgn, står din sko midt i det hele, så var ligesom jeg bare hældt mere oven på den der trillebør, der var helt fyldt med lort i forvejen. Og det jeg oplever stadigvæk, det er, at når jeg så kommer ind som lærer, eller som vikar, eller som støttepædagog og siger, hold da op, du gjorde mig glad. Lige da læreren sagde, tag bogen frem, så tog du bogen frem. Det var sejt. Hvad? Er det mig, hun snakker til? Den der pludselig uventede anerkendelse er guld værd med vores børn. Der er så også nogle af vores børn, som nogle af elever med autisme, som har det sådan, at de reagerer lige modsat næsten, når jeg giver ros og anerkendelsen, og siger, nej, hvor er det fedt, du tog bogen frem. Så flyver bogen igennem lokalet, fordi man på en eller anden måde er i opposition til, de voksne skal ikke komme og bestemme, hvad jeg skal lave. Og der har jeg oplevet, at jeg kan bruge den samme metode, bare på en anden måde. I stedet for at sige, hold da fest, hvor var du sej der. Så siger jeg, hold da op, jeg har lige oplevet noget, der gjorde mig helt vildt glad. Jeg tror lige, jeg sætter en smiley op på tavlen. Der var lige noget, der gjorde mig vildt glad. Og så bliver de fleste børn så lidt nysgerrige på, var det mig? Hvad var det? Var det, da jeg tog bogen frem? Så siger jeg, det var lige, da du tog bogen frem. Og så er det pludselig ikke mig, der har sagt, du har gjort mig glad, du er dygtig. Men jeg har gjort barnet nysgerrig på, hvorfor jeg blev glad. Gjort barnet nysgerrig, jeg levede nysgerrig på, hvorfor det var, at den handling, det her barn lavede, gjorde, at læreren gik op og satte en smiley op på tavlen. Det kan også være klistermærke i en bog, eller det kan være mange ting. Men opgaven, og mit budskab med de her 5 minutter, det er, at vi anerkender alt for lidt i forhold til, hvor meget vi kritiserer og brokker os og fortæller, at noget ikke er godt nok. Jeg håber, du kan bruge de her 5 minutter til i dit liv i skole eller hjemme,
at se, er der nogle steder, jeg kan anerkende lidt mere, og på hvilken måde dur det i min familie. For det er så vigtigt. Hej for mig.